Vi står her i Birkemosen, som ligger lidt øst for Kolding, og som er en del af Gudsø Mølleå-system, som løber ud i Kolding Fjord. Og det er svært at se det, men her for 2 år siden, der lignede det her område en byggeplads. Der var man i gang med at genslynge en hel masse vandløb og grave nye forløb af vandløbene. I stedet for nogle kedelige lige grøfter, så får man nu nogle slyngede, fine vandløb. Et slynget vandløb, det har mange flere levesteder og skjulesteder for fisk og smådyr end et lige vandløb. Altså der er jo steder, hvor der er meget strøm, og steder, hvor der er mindre strøm, og der ligger sten, og der er grødepuder, som fiskene godt kan lide at gemme sig i. Så altså jo mere variation der er, jo bedre er det simpelthen for fisken. Det er så Kolding Kommune, der har gennemført projektet, efter at staten har givet penge til det, og udpeget vandløbene som et sted, hvor der skulle ske en indsats. Og der kan vi allerede nu her 2 år efter se, at det har haft en betydelig positiv effekt. Der kom mange flere fisk, og der kom mange flere arter af smådyr i vandløbene, end der var tidligere. Det har fungeret rigtig godt. Ja, der ligger en rigtig god pind her. Jeg skal se, om vi kan finde nogle spændende smådyr. Ja, se nu her. Der er virkelig smæk for skilling. Der sidder masser af små vorfluer, der bygger huse af småsten og sådan noget. De sidder her på rad og række. Man ser den her vorflue, den sidder inde i sådan et hus, den har bygget af små stykker grene og blade og småsten. Så sidder larven af vorfluen derinde og filtrerer vandet for partikler og sådan noget, som den lever af. Og så på et tidspunkt, så bliver den til en voksen vorflue, der så flyver rundt op i luften. Så nogle vorfluer, de er gode for at vise, at vandløbet har det godt. Og der sidder 20-30 stykker bare på den ene gren her. Og hvis vi kigger lidt i nogle af vegetationen her, der er masser af vandrenunkel, det er også altid et godt tegn. Så kan man garanteret også finde nogle små krabstyre og ting og sager der. Jeg har lige en her, en gammel rus. En lille bitte ørred. Hops, det var en lille ørredynkel. Den er formodentlig lige udklækket her for ganske kort tid siden. Ørreder, det er jo nogle af de fisk, vi gerne vil have så mange af som muligt i vandløbet, fordi det er en indikator for, at vandløbet har det godt, og at der er rent vand og god variation i vandløbsbunden, så der er mange skjulesteder, og ja, det hele taget så er det tegn på, at vandløbet har det godt. Jo flere ørreder, jo bedre.